Landstræner. Og det er jo simpelthen en familie med dybe familie boksetraditioner. I og med farfar Jan Møllenberg også var bokser, og onkel Michael Møllenberg også var en rigtig god bokser. Landsholdsbokser og Danmarksmester 4 gange og sjællandsmester endnu flere gange. Men her har vi Tobias Møllenberg, den nye generation af Møllenberg, der er på vej. Ej, godt bokset. Gode kombinationer for en der Møllenberg. Brug tætte for at varme bokset med det her Møllenberg. Ej, gode kombinationer kommer ind med det her. God bevægelse i overkroppen. Ah, halter lidt efter der. Prøv at han ikke vælter over sin egen ben, Tobias. Arme og benene skal jo følges af. Plejer helst at være det bedste. Han skal hurtigt tilbage med sin slaghånd, Møllenberg. Han er for langsom til at trække den tilbage. Og der er en løftet pegefinger op i ringhjørnet for far Thomas her. Og giver nogle skarpe instrukser her. I ledsagelse af Lars Gæring, som også er oppe i Dresden Gelab Opklub. Og vi ser ringen fri. Anden omgang.
god kombination af Tobias Møllenberg her. God fører, han kommer ind med der. Hvis man ikke får hovedet for meget op med hans støder, Tobias Møllenberg blotter hagen der. Så bliver det lidt langsomt, når han sætter slagene sammen med Møllenberg der. Ah, god kombination der. Lidt mere eksplosivitet i, kunne jeg godt til mig at se på Tobias Møllenberg. Meget godt arbejde af Vennevold. Falder lidt over sig selv der. Ah, godt dybt arbejde. Godt kommet rundt også af Tobias Møllenberg. Og igen, meget god kombination der. God venstrehånd. Holder sin modstander væk der. Giver ikke for meget plads til Emil Vennevold. Virker lidt tung i armene, Tobias Møllenberg allerede. Åh, der var en, der var lidt for dyb der. Og det var han godt selv klar over. Han hænger lidt i bremsen. Synes jeg. Lidt mere eksplosivitet på. Og Emil Vennevold presser Møllenberg her. Han er lidt presset. Godt kommer rundt af Møllenberg. Men jeg tror, han er foran Tobias Møllenberg. Kunne det godt virke som om i hvert fald. Men som sagt, alt kan ske for boksning, og der er jo en omgang endnu, hvor Tobias må bevise, hvad han kan. Så han virker lidt tung i armene her, sidste omgang i hvert fald. Og specielt når han sætter slagene sammen. Er det godt, de sidste par slag, han får med på sin kombination, og de hænger lidt. Og så han, skal han hurtigere hjem med den travhånd. Også som far Møllenberg, han er oppe og fortælle ham, at han skal hurtigere tilbage med den travhånd. Men han virker til, at han er overskud til Tobias Møllenberg. Og en fokuseret Emil Vennevold kommer ud til tredje og sidste omgang her. Og de rører lige i tårnerne på hinanden her. Med en lille helvisen på dommeren her. God kombination på Tobias Møllenberg her. God trækombination her også igen. Godt slået det der. Begge bokser. Flot boksning der. Der bliver virkelig byttet slag her. Og igen der, da han kommer ind, der hænger lidt i det. Så lidt mere eksplosiv. For den er der 100%. Ah, god slaghånd for hende der alligevel. Ja. Jeg kigger ned i jorden, der er ikke noget at se det her, Tobias. God slaghånd. Og han kæmper Tobias Møllenberg. Det gør han. Han er også på hjemmebane nu, så der skal virkelig kæmpe, så der skal jo vise, hvad man kan her. Og man nu har hjemmepublikum og fuld opbakning. Og igen, han bider tænderne sammen med Møllenberg her, kan man godt se. Og han hænger lidt i bremsen igen, synes jeg. Og lidt slå højhånd, der kommer ind der. Og Emil Vennevold får sat pres på igen. Og der er omgang slut. Dermed kampen også slut. Og på nækker, det bliver en samlet sejr her til en træt Tobias Møllenberg her. Som jo er den nye generation af Møllenberg, hvor så er der på banen her. Bare Thomas Møllenberg har også selv bokset, men blev i nogen alder træner og har siden været det. Og vi har Mogens Nyman op i ringen her til at komme med en afgørelse her. Men må det ikke. En unge Møllenberg har trækket ikke til strå her. Lad os høre, hvad han har at sige. Mogens Nyman. Jeg vil gerne vise, at det er sidste gang.
Vi står her, Marco, for sidste gang også, og jeg kan fortælle, at vi har fået samlet dobbeltsætterne sammen. Og der er nu så helt klart en sejr på 5-0. Den var her, Tobias.